så alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der skal vi til Tinderbox, og jeg tænker, jeg vil tage jer med, så I lige kan se, hvordan Tinderbox det, hvordan det fungerer og sådan noget der. Jeg har faktisk ikke været på Tinderbox endnu før, så det er første gang, jeg skal på Tinderbox. Det vi skal nu, det er, jeg er lige gået ud af døren, fordi jeg har lige sagt farvel derinde, så jeg vil helst ikke stå og filme en intro der i indkørselen, så er lidt mærkeligt ud. Nu kan alle naboer se mig i stedet for, det er også meget fedt. Men ja, vi er på cykel. Jeg skal ned til min far, have pumpet dækkene op, og så skal jeg ned og købe en masse alkohol, og så tager vi over til en forfest. Lad os bare komme afsted. Vi er alle kommet til der, hvor vi skulle holde forfesten, og hvad der skete, drenge? Det der skete, det er, at vi blev smidt ud. Clemens sprøntede ham. Jeg blev skubbet ind i en bil af en gammel mand. Det ser ud. Hej Maja, ja, det er også godt at se dig. Jeg er lige kommet, nu er blevet smidt ud, og jeg har alt at drikke med. Hvad sker der nu, Maja? Du må lige fortælle, hvad der er sket. Hvad sker der? Vi holder forfest hjemme ved Sandra. Der er en eller anden fucking navn med gammel potte derinde, der har bedt os om at skride. Og sidder og kalder med vores venner svin og det ene eller andet. Så nu tager vi til Tinderbox, og så skal vi have en fucking fed fest, mand! Hej Ida, den smukke Ida. Ej, ser så dejligt ud. Ja, det gør du også. Nå, så det der sker, det er, at vi skulle holde forfest herinde ved en af vores rigtig gode, eller en af mine rigtig gode veninder, Sandra. Ja, naboen har smidt os alle sammen ud nu, så. Og jeg har ikke drukket noget endnu. Min taske er fyldt med øl og vodka, og jeg ved ikke hvad, og jeg har ikke fået drukket noget endnu. Jeg må lige opdatere, når jeg ved mere, jeg aner ikke, hvad der sker lige nu. Hvad så, mand? Så kom du sgu. Så er vi her. Ja. Vi er lige blevet smidt ud, ja. Vi har samme tøj på alt muligt. Vi har samme tøj på, prøv at se her. Ja, daglig beruset. Daglig beruset. Maja, du larmer helt vildt meget. Ja, så er vi kommet. Jeg har fået hue på. Fedt, at I lige liker mine Instagram-billeder og alt sådan noget. Fedt, det er skide godt. Fedt, at I lige får flere likes end jeg gør. Hey, har du en øl? Nej. Må jeg få en øl? Nej. Jeg er fucking student. Nej, Maja. Maja, må jeg få en øl? Ja. Sådan er det, når man bliver student. Så kan man få alle til at gøre alt. Mads, velkommen. Ja, skide. Fortnite-dans. Hey! Vi skal til Tinderbox nu. Jeg skal arbejde i min pandekagebod. Jeg skal ikke fest, jeg skal arbejde. Nej, Oskar skal arbejde i min pandekagebod. Pandekagebod. Tag over og køber pandekager ham senere. Lav den vildeste pandekage. Jeg vil også gøre dig pandekager. Giver du gratis pandekager? Ja. Hvis min chef ikke kigger. Første hovedpunkt, hvad hedder den? Venus. Ej, den hedder overtak, og den sidder op over hjertet. Ej, hvor spændende. Vi er lige nu hjemme i Svaben for at drikke noget vand, og så kører vi igen snart. Ej, hvad er du her? Er du fæn? Kigger dig. Låser vi den lige her. Nu sørger I for at låse jeres cykler, Mads. Det er for fint, jeg med. Altså, så længe jeg cykler på den, så er fint. Ja, fint. Altså, jeg har haft sindssygt løgn. Hej mor! Hej! Stiller du din cykel hen? Kan I hygge jer? Hej hej! Vi er lige kommet ind nu igennem alle securityen, og jeg har været nødt til at gemme det her kamera ned i bukserne. Og underbuks, fordi man har ikke kamera med ind, så det er sådan tyt. Jeg vil gerne have en pandekage med Nutella. Vi prøver en lussing med den her. Som I kan se, så
er det jo blevet morgen eller næste dag eller hvad man siger. Jeg synes det var lidt svært at vlogge derinde, så jeg håber lidt at det er okay. Men jeg vil egentlig bare vise jer Tinderbox. Men ja, det var egentlig det for den her vlog. Jeg vil bare sige tusind tak fordi I har set med. Jeg håber I kunne lide den her vlog her. Jeg ved vores vlogs ikke er så populære på vores kanal. Jeg håber I vil smide noget kritik på den her video, så vi måske kan gøre noget bedre eller lave et eller andet i vloggen eller vlog på en helt anden måde måske. Så det håber jeg vil gøre. Skriv en god kommentar. Like video hvis I godt kunne lide den. I kan følge os på Snapchat, Instagram og Facebook. Det hele står nede i beskrivelsen. Og så vil jeg bare sige tusind tak fordi I har set med. Vi ses. Okay.